Ja, okay, nu hvis den er hype. Nu vil jeg gerne snakke om sorte huller og universets hastighed. Og det er sådan, at universet under altid er der altid energibevarelse. Det vil sige, at der er energi til at spille. Det kan udtrykkes ved U1 plus K1 er lige med U2 plus K2. Som altså er den potentielle energi plus den kinetiske energi på et givet tidspunkt. Den er altså altid i lige med den potentielle plus den kinetiske energi på et andet tidspunkt. Og så kender vi formen for at finde den potentielle gravitationsenergi. Og den lyder U i lige med store G gange lille M gange store M over R. Og G det er så gravitationskonstanten. Og M det er massen af det objekt, hvis tyngdefeltet man prøver at undslippe. Radius er radiusen af det objekt. Og lille M det er så det objekt, der prøver at undslippe store M's tyngdefelt. Ja. Og så kender vi også den generelle formel for kinetisk energi, og den lyder en halv gange masse eller mere gange far i anden. Og hvis vi så lige forestiller os, at vi har et objekt her på jorden, som vi gerne vil sende ud af jordens tyngdefelt, så er det praktisk talt umuligt, fordi jordens tyngdefelt, det stopper aldrig. Det bliver bare mindre og mindre og mindre og mindre. Men hvis vi nu går uendeligt ud, så går kraften altså mod 0, og derfor kan man sige, at den er ubetydelig i teorien. Og derfor kan man så sige, at vi kan så tegne et fiktivt tyngdefelt. Ja. Og hvis vi så gerne sender et objekt her ud til slutningen af tyngdefeltet, og så kun lige udenfor, så det altså kommer ud over tyngdefeltet, men ikke har mere kinetisk energi. Når det så er der, så har det en kinetisk energi på 0, og det har også en potentiel energi på 0, fordi der er ingen kræfter, der påvirker den. Så derfor så er både potentiel energi og kinetisk energi lige med 0, og så kan vi så skrive det her form sammen. Og så kommer det til at stå 0 i lige med, og jeg glemte forresten at skrive minus herop, min fejl, en halv, m, i anden, plus, og t stedet minus, kommer det, g, m, store m, og r, ja tak. Og da det nu er undvigelseshastigheden, vi gerne vil finde, så skal vi så have isoleret V her. Og vi starter så med at plusse det led her. Herovre. Eller lidt. Ja. Ja. Så det kommer til at være G, M, M, gange stor M, gange med. Nej. Over. Undskyld. Radius. Lige med. En halv. Gange M gange V. Ja. Så gange vi med 2, for at få den her halve til at gå ud, så der kan til at stå 2 gange G gange lille M gange store M og R er lige med M V. Ja. Så dividerer vi med lille M for at isolere V yderligere, og så kommer den til at stå lige herop. Ja, så kommer det til at stå 2 gange G gange M gange stor M og R gange M. Og da der både står lille M i tæller og nævner, går de ud med hinanden. Og så skal vi lige have skrevet ind i med hinanden. Så tager vi så kvadratroden på begge sider, for at fjerne potensen herover. Så bytter vi lige hurtigt om på det, så den tør stå V i lige med
kvadratroden er 2 gange g gange stor M over R. Så man kan altså finde undvigelseshastigheden ved at sige 2 gange gravitationskonstanten gange massen af det objekt, hvis tyngdefeltet prøver at komme ud af, udleder med radiusen af det objekt. Og så det hele i kvadratroden. Ja. Og så over til sorte huller. Sorte huller, det er defineret ved, at man har en mængde masse, hvis densitet er så stor, at dens tiltrækningskraft er så kraftigt, at selv lys ikke kan undslippe. Og hvis vi prøver at tegne et sort hul, og vi har centret her, så er det her område, altså der hvor at hverken lys eller andre partikler og bølger kan undslippe fra. Og den radius her, den kan man regne, eller er kedeligt, Schwarzschild radius. Og den vil vi så ud en formel for nu. Vi har det her udtryk, og hvis vi starter med at indsætte C, altså lysets hastighed på fartens plads, så kommer til at stå C i lige med kvadratroden 2 gange G gange M og R. Ja. og så det så gør, at jeg sætter begge led i anden for at få hævet det kvadratrodstegn. Og så 2 G M over R. Ja tak. Så ganger som R på begge sider. Hvis der er R gange C i anden. Åh, det blev lige lovligt højt op. R gange C i anden. I lige med 2 G M. Så dividerer med C i anden. Så vi får isoleret R. Og så står der 2 G gange 2 gange G gange M. Og C i anden. Så lige for korrekthedens skyld, så plejer man at notere Schwarzschild radius RS. Og den beskriver altså den afstand fra det sorte huls kerne eller midte, og så ud til det punkt, hvor at lys ikke undslippe. Så hvis i det her stykke her, der kan lys ikke undslippe, men så efter, der kan det godt undslippe. Og derfor varierer den her radius alt efter, hvor stor det sorte hul er, om det er massivt sort hul, eller hvad det er.